Glædelig 10. december. Velkommen til Jeanette Notorious aktive julekalender. Nu er vi efterhånden ved at være godt i gang med de forskellige øvelser. I dag skal vi i gang med en for vores triceps. Det er blandt andet mormarmen, den vi helst ikke vil vinke med. Det der er vigtigt, I skal bruge i dag, det er en stol. Det jeg har valgt, det er at sætte en bold om bag stolen. Det har jeg, fordi at før der lavede jeg øvelsen, og der gled stolen. Og det er ikke særlig kønt, hvis man kommer til skade. Så sørg for, at stolen står fast, eller tag eventuelt en bord, en bænk i samme højde. Det, der er vigtigt, når I laver øvelsen, det er, at I kommer ned i 90 grader vinkel på jeres albueled. Og jo længere væk benene er fra kroppen, jo højere eller jo større er belastningen. Jeg vil lave øvelsen 3 gange. Nu er det jeres tur. Jeg vil gerne have, at I laver øvelsen 10 gange af 3 sæt. Hvis du ønsker endnu yderligere belastning, kan du eventuelt tage benene op på noget og lægge vægt foran. God fornøjelse.